Jeg hedder Jesper Holm. Jeg er møbeldesigner, og jeg producerer mine egne møbler. Da jeg startede for 17 år siden, stod jeg hjemme i min egen stue og lavede møblerne, for jeg havde nemlig ikke noget værksted. At producere selv giver mig muligheden som designer for at vælge produkter, som er mindre kommercielle. Jeg vælger produkter ud fra en holdning til design. Jeg sælger ikke kejserens nye klæder, men godt design, håndværk og gode materialer. Jeg udvælger alle materialer. For at kunne lave de her mønstre, er det meget vigtigt at vælge de helt rigtige træstykker. Design er vigtigt, men mindst lige så vigtigt er det, at møblerne passer i størrelse, farve og træsorter til de rum, det skal stå i. Derfor tilbyder vi, at kunder kan komme ud og bestille møbler direkte fra snedkeriet og få dem tilpasset til lige netop deres behov. Du er meget velkommen her på mit snedkeri. Her kan du se, hvordan møblerne bliver lavet. Du er også velkommen til at bestille på internettet. Vi vil meget gerne lave nogle møbler til dig, som du vil blive glad for i rigtig mange år.